Hey, du der. Hvad gør vi egentlig her i Danmark for at hjælpe Afrika? Vi giver dem ulandsbistand. Hvad er ulandsbistand for noget? Ulandsbistand er en støtte, der gives til nogle af de fattigste lande i verden. Hvor mange penge er det så, vi bruger i støtte? I Danmark giver vi ca. 10 milliarder kroner. Gør vi mere? Ja, for eksempel når der sker forskellige katastrofer i Afrika. Hvad for nogle katastrofer kunne det være? For eksempel i 2005 var der en kæmpe tørkekatastrofe i Afrika. Så sendte Danmark blandt andet mad og nødhjælp til dem. Mange tak. Nu er jeg blevet meget klogere på, hvordan vi hjælper Afrika.